Hej med jer. Hej. Hej. Efter vi nu har malet cirka, hvad er det? Omkring 200 kvadratmeter. 200 kvadratmeter. Så er det altså tid til en lille opfølgning, hvor vi lige har lyst til at dele de fem bedste tips til dig, der skal i gang med at male. Og nummer et, det er altså forarbejde. Det er sindssygt vigtigt, at du bruger meget tid på spartel og slip, og selvfølgelig en god grunder. Ja. Man kan altså se, hvis man ikke har gjort det ordentligt. Ja. Og nummer to, det er altså, at du sørger for at afdække. Og det har vi lært på den hårde måde. For vi har måske nogle gange hoppet lidt over, hvor gærdet var lavest, og bare tænkt, ej, vi maler bare alligevel. Og det giver altså bare en hel masse timer bagefter, hvor man skal skrabe maling af og vaske maling af. Så dæk godt af. Og nummer tre, det er altså kvaliteten af både maling og af udstyr. Det er altså, at man sørger for at købe noget maling af god kvalitet. Og grunden til, at vi siger det, er, at vi har testet det. Og man kan altså bare se det. Når vi nu snakker god kvalitet, så kan man altså også hurtigt fornemme det, hvis man har købt de billigste maleruller. Så det kan altså godt svare sig at købe en lidt bedre malerulle, og så få den vasket med det samme. Ja. Så har vi råd nummer 4. Det er, at når du skal male, så skal der faktisk meget mere maling på rullen, end man regner med. Hvis man kommer til at male for tørt, altså virkelig spare på malingen, så giver det altså striber og et grimt resultat. Så spar ikke på malingen, når du maler. Det kan altså godt give et rigtig fint resultat, hvis du lige sørger for at putte lidt ekstra maling på rullen. Og så det sidste råd, det femte råd, det er mal fra vinduet og ud. Det er noget ret nyt, vi har lært, men det virker altså. Så får man ikke alle de der striber, og man får et sindssygt godt resultat. Så mal fra lysindfaldet og ud i rummet. Ja. Yeah. Yes. Men ellers, så skal du ikke holde dig tilbage, for man kan altid lave det om. Så det er bare i gang med at prøve og forsøge sig frem. Rigtig god fornøjelse fra os.